Vi har været samlet i Viborg i dag. Vi har haft vores årsmøde nummer 158 i rækken. Vi har fået godkendt vores årsrapport. Herligt. Vi har haft en omsætning i 2023 på 2,3 milliarder kroner. Og vi har haft et af vores bedste driftsresultater nogensinde på omkring 86 millioner kroner. Og et resultat efter skat på 53 millioner kroner. Det er vi rigtig stolte over. Tak til alle sammen. Tak for alle jer, der har hjulpet. Og tak fordi, at vi har sådan et fantastisk godt samarbejde. Vores omsætning i hedselskabet i 2023, ja, den er skabt sammen med vores kunder. Vi er super stolte over, at der er så mange kunder og virksomheder, som gerne vil arbejde sammen med os i dagligdagen og være med til både benytte og beskytte naturen. Hedselskabets resultater skabes i naturen, i partnerskab med naturen. Vi skaber resultater i skovene, vi skaber resultater i det åbne land, i vores byer, vores parker og ude i havmiljøet. Et af de rigtig gode eksempler på, hvor vi har skabt biodiversitet, det er i en af vores egne skove, den Jensen Buske Plantage, som ligger lige vest for Silkeborg. Der har vi fået en certificering med FSC Økosystemtjeneste inden for biodiversitet. 2023 var et år præget af klimaudfordringer. Også omkring vores kystnære havmiljø. Herunder de udfordringer, der har været omkring oversvømmelser, højvande, digenedbrud. Vi har igennem årene slidt på vores have. Vores havmiljø er i en elendig forfatning. Hedselskabet har gennem vores naturbaserede løsninger de helt rigtige virkemidler og koncepter, der kan sikre, at vi kan genoprette vores havmiljø. Vi har kun 5 områder ud af 109 områder i Danmark, som har en god økologisk tilstand. Hedselskabet har de helt rigtige løsninger. Det er omkring vores koncept for blommuslinger, omkring ålegræs og genetablering af stenrev. Grøn omstilling har været kendetegnende for en meget stor del af de opgaver og resultater, vi har skabt i 2023. Ikke mindst forårsaget i høj grad af de kriser, som omgiver os. Vores klimakrise, vores biodiversitetskrise og det fokus, der er i vores samfund på at øge den cirkulære genanvendelse af materialer. Hedselskabet har altid været der, hvor samfundet var på vej hen. Også omkring den diskussion, der er i vores samfund omkring, på hvilken måde skal vi bruge vores arealer. Vi har et samfund, som har et stort behov for træ og biomasse. Vi har også et samfund, der har behov for fødevarer. Vi har også et samfund, som har behov og som gerne vil have mere natur og mere biodiversitet og en beskyttelse af vores naturområder. I hedselskabet ved vi, at det er et ømtåleligt emne, når vi snakker om flis til afbrænding. Derfor har vi også besluttet, at vi skal gøre noget ved det. Vi skal gøre noget ved både forskning og innovation, således at vi kan finde bedre anvendelser for de rest- og sideprodukter, vi har fra vores produktionsskovbrug. Enrico Dalgas var hovedarkitekten bag ved hedselskabet, og mange af de ting, der kom til at ske i det danske samfund. Han var kendetegnet af ihærdighed, nytænkning og i høj grad faglighed. Og så havde han en fuldstændig uovertruffen evne til at søge samarbejde på tværs af det danske samfund. Det er stadigvæk noget, der kendetegner hedselskabet. Netop det, at vi kan søge samarbejde, og vi har fagligheden til at udføre opgaverne. Vi har nytænkningen og innovationskraften, og så har vi stadigvæk en masse energi og ihærdighed til at udføre opgaven. Nu kan vi præsentere vores nye navn til forretningen, som rummer alle de værdier. Vores nye navn bliver Dalgas. For alle vores forretningsenheder, hedselskabet består, og det nye navn for forretningen Dalgas er med virkning fra 1. oktober.